din hjerne er egentlig bare en stor klump fedt, men det er en stor klump fedt, der er fyldt med nerver, som styrer hele kroppen, arme og ben. Du løfter armen på kommando eller rynker på næsen. Det er hjernen, der styrer det. Og det hele går lynhurtigt, så hvis man hører en lyd eller ser noget farligt, så kan hjernen meget hurtigt sætte kroppen i bevægelse. Og man kan sammenligne det lidt med stikkontakter. Hvis man sætter stikkontakten i, så lyser lampen, og hvis man sætter den anden stikkontakt i, så er der noget andet, der fungerer. Her er det bare 100 millioner af stikkontakter og ledninger, som hele tiden bliver skiftet op i hjernen. Det er jo helt fantastisk.